Jeg har klippet en trekant, en skabelon. Det skal forestille at være et halvt juletræ. Og så har jeg foldet en bogside. Og nu har jeg tænkt mig at tegne juletræet med en blyant. Og det gør jeg på cirka en 20-30 bogsider, og så klipper jeg dem ud. Fiona, is that your wife? Yeah. It's my dog. Let me see if I can find her. I'm sure she didn't go for her. Would you? Now you stay warm and don't go anywhere. I don't want to lose you and Fiona. Jeg har lavet endnu en skabelon, og den har jeg lavet sådan, så jeg ved, hvor jeg skal lægge mine limstreger. Så det her, det var den skabelon, som jeg klippede mine juletræer efter. Og den har jeg tegnet af, og så har jeg sat streger. De røde streger, det er der, hvor de første limstreger skal være, og det, der stadigvæk er blyantstreger, er der, hvor den anden limstreg skal være. Så det jeg gør, det er, at jeg tager mit halve juletræ, og så lægger jeg det oven på skabelonen, og så har jeg den her linje at lægge limen efter, og det er ikke sådan, at det skal være 100% nøjagtigt, men det ville alligevel være meget rart, hvis der kom bare en lille smule symmetri i mit færdige juletræ. Jeg skal selvfølgelig nok sørge for, at den her skabelon, at den har du adgang til via min blog. Så jeg sætter et link til min blog ind under videoen. Og så er det ellers bare fortsætte indtil der er nok til at lave et juletræ. Nu har jeg lavet bunken med juletræer, limet de røde streger, og det vil sige alle dem her, det er halve juletræer, der er limet sammen. Nu skal jeg have limet de blå streger, og det gør jeg på nøjagtig samme måde. Så det vil sige, at jeg tager en af dem her, som er limet sammen, og nu limer jeg så oven på de blå streger, og så tager jeg en anden, som også er limet sammen, og lægger ovenpå. Så nu begynder det at gå stærkt med at få samlet mit juletræ. Så den lader jeg ovenpå der. Ja, det er vel egentlig bare det, jeg skal gøre hele vejen. Lige pludselig så blev jeg i tvivl om, hvad det var, jeg skulle. I virkeligheden så er det bare at lime dem alle sammen oven på hinanden nu. Og
Og igen, det er ikke sådan, at det skal være super nøjagtigt, men det gør jo ikke noget, at det ser bare en lille smule symmetrisk ud. Så den der. Og så kan jeg jo tage min bunke, eller den ene af mine bunker, og lime ovenpå. Og her tager jeg en anden, og det er simpelthen bare fortsætte på den her måde, indtil de alle sammen er limet sammen. Så er jeg ved at være nået til de sidste stykker, der skal limes sammen. Så nu har jeg den her store bunke, og så har jeg en lille bunke her, som alle sammen er blevet limet sammen. Og så er jeg nødt til at lade limen tørre, inden jeg arbejder videre. Så vi ses igen, når min lim er tør. Jeg skal have det sidste lag lim på, og nu skal jeg holde tungen lige i munden. Forstået på den måde, at du kan ikke bare lægge det oven på hinanden. Jeg skal have vippet rundt, og så skal de lægges sammen. Og skal vi lige se her engang. Så jeg tager et par sider mere, end der rent faktisk er nødvendigt, og presser hen. Og så tager jeg en papirsklips og sætter der, hvor min limstreg er. Og nu skal jeg styre på, hvor de andre er henne. Så der er en her. Og der tror jeg, at jeg tager sådan en lille klemme her. Og så har jeg den sidste limstreg herinde. Der. Og så skal jeg igen lige væbne mig med tålmodighed, men jeg kunne godt lige tjekke, at det ser sådan ud. Se, jeg kan jo så se, at der er en kant der, som ligesom går for langt ud. Og jeg kan ikke rigtig klippe den med den her, eller det vil sige, det kan jeg måske godt, hvis jeg tager mig lidt sammen. Så det gør jeg lige. Så skal det lige tørre. Hvis man gerne vil kunne pakke sit juletræ sammen og have det fladt, så kan man i stedet for at lime det helt sammen, sætte nogle magneter indeni. Og jeg har så nogle bitte små magneter her. Meget tynde og fine i det.
eller meget tynde, de er cirka en millimeter tykke. Så jeg har valgt at lægge dem oven på de blå limstreger. Og nu skal jeg jo lige sikre mig, at de rent faktisk bliver limet inde. Jeg putter lige en lille smule lim på den modsatte side. Så lukker jeg det her. Og så lægger jeg et andet juletræ ovenpå. Og så tager jeg magneter og lader falde. Så kommer de nemlig til at lægge det helt rigtige sted. Og så kan jeg putte lim på den halvdel. På den her måde, så kan jeg få et juletræ, der kan åbne og lukke, og som derfor kan klappe sammen. Det er jo tit og mange gange det største problem, når man har lavet noget fint og kreativt julepynt, at man ikke kan gemme det, medmindre man har godt med plads og æsker, man kan opbevare det i. Så nu skal det her lige tørre, og så kan jeg lime dem her på resten af min bunke her. Og så har jeg et juletræ, der kan åbne og lukke. Yay! Så er limen på min magnetiske juletræsdele tør. Og nu vil jeg gerne have limet dem på her. Jeg skal lige se en gang. Sørg for at vende det rigtigt. Godt. Så det jeg gør, det er, at jeg limer på samme måde, som jeg har limet tidligere. Og det vil sige, at jeg limer på de blå streger. Så tager jeg lige, se om man kan få mit skildpadde her, det øverste lag af, og den skal så herned og ligge. Og så kommer det jo ikke til at passe helt med stregerne, men nogenlunde. Jeg kan jo også mærke, hvor magneterne ligger. Så jeg har drejet mit juletræ, jeg flugter linjen for neden, og så putter jeg lim på de blå streger her. Og så skal det tørre, før end at jeg kan lukke mit juletræ. Så vi ses igen, når det er tørt. Så skulle mit juletræ meget gerne være tørt og sidde helt sammen. Og det er der noget, der tyder på, at det gør. Hvis nu jeg gerne vil dekorere det yderligere, så kunne jeg tage noget lim, gøre sådan her, og så tage en finger og smøre lim på kanterne her,
med sådan en god rund hånd. Ikke noget med at fedte, fordi så er der jo ikke noget, der kan hænge fast. Ikke noget med at fedte. Ikke noget med at være fedtet, fordi det her, det er fedtet, men man skal ikke være fedtet. Den danske sprog, den Marshall-sprog. Så jeg har noget glimmer her. Og så drysser jeg det ud over min lim. Det bliver så fint. Og så er det ellers bare fortsætte. Og det kan godt være, at man kan lave hele juletræet på én gang. Jeg kan ikke. Altså jeg er ligesom nødt til at tage det i etapper. Ellers når limen og tørre. Og så hænger glimmeren jo alligevel ikke fast. Jeg fortsætter til der er kommet glimmer på hele vejen rundt. Så er jeg færdig med at putte glimmer på. Og jeg synes det er blevet rigtig fint. Så jeg tænker, at nu skal der en pind i af en eller anden slags. Og så kan det stå i en krukke, eller det kan bare stå sådan her. Så er mit juletræ tørt, og så var det jo så, at magneterne de så bare skulle klække sammen. Det gør de næsten. Problemet er, at de holder ikke så godt, som de normalt gør. Og det tror jeg simpelthen er, fordi det her papir, det er meget tykt. Det er gammelt bogpapir, og det er jo altså bare kvalitetspapir i forhold til vores super tynde kopipapir. Så måden at fikse det her lille problem på, det er ved at sætte endnu et hold magneter på. Og se så, hvad der sker. Så klikker det rigtig sammen. Det gør det for øvrigt også nemmere at se, når man skal åbne det op igen, hvor det rent faktisk er, åbningen er. Tusind tak for, at du kiggede med. Jeg håber, du blev inspireret til selv at være kreativ. Jeg håber, du kunne lide videoen, at du vil like den og dele den. Og så håber jeg virkelig, vi ses igen. Ha' det rigtig godt og kreativt. Hej hej.